Gud bevare Danmark. Happy New Year! Vi skal lave en nytårsdekoration. Og jeg har valgt et underlag her. Den her tilfælde her, det er en Tage Andersen vase. Og hvis ikke lige man har sådan en, så bruger man selvfølgelig bare noget andet. For mig, der synes jeg, at det her det er rigtig nytår, fordi det er den samme som dronningen, hun er til at stå på nytårsbordet ved nytårstalen. Dronningen har jo den lille, og vi må jo nøjes med den store, men that's life. Vi fylder bare nogle grene ned i, bare for at lave en base. Og desto flere grene man putter i, desto bedre. Der er egentlig ikke så meget, man skal tænke over her. Næste ting, jeg fylder i, er mistelten. Mistelten er jo en mere eller mindre juleting, som man kan kysse under, og jeg ved ikke, når der er jul, men vi har alle sammen noget julerester tilbage. Nytåret er jo også lige efter jul og stadigvæk en meget, meget smuk højtid. Og jeg synes, at det må gerne have et snært af jul, uden at det skal være jul. Det her det er vist ved at være også lige på sidstningen, men det er der ingen, der opdager, når det først kommer i. Og man kan så sige, at alle de der grimme, nytårshat og alt det folk, de sidder med alligevel, så er der jo ikke nogen, der opdager, at det også er lidt grimt i dekorationen. Så jeg tror, det er vigtigt, at man ligesom får det ene til at passe til det andet. Næste ting, jeg lige sætter i, er brøndetjørn-agtigt, et landtjørnegren. Det er i hvert fald fuld af lav, noget af det der lidt gule lav, som er oppe ved Vesterhavet. Nogle enormt sådan lidt troldegrene, sådan lidt uhyggelige-agtigt. Dem sætter jeg ned i for at skabe noget dramatik til min dekoration. Og vi har sidste krampetrækninger fra julen. Et par Nobelis-spidser, som bare lige understreger højtiden, og som understreger årstiden, som egentlig bare skal være med i min dekoration for at skabe noget dybde. Det her det er nogle spidser, som jeg lige har pelset fra mit juletræ, inden at vi gik i gang. Så skal vi i gang med nogle effekter. En ekvivalent er mega, mega smukke. Det her er en gammel potteplant, som har stået i en vindueskarm. Den har jeg klippet af rødderne og maser lige en pind op i og klipper den lige af, så den ikke er helt så lang. Så har vi egentlig sådan en fin base også. Den sætter jeg ned i min dekoration også, som skaber rigtig meget ro lige pludselig i alt det urolige. Og det her det er også en god måde, hvis man nu alligevel skal til at have købt en masse nye lækre planter her efter jul og skal have pyntet op, at man ligesom kan få klippet noget af alt det i stykker. Vi har nogle af de gamle juleplanter, de hvide juleroser, og hvad ved jeg, det kan man også få fyret i og sat på nytårsbordet, og så ser det bare smukt ud, og så kan man smide lortet væk, når det er færdigt, og så er man videre til noget nyt til januar. Så nu skal vi have lidt flere, lidt mere dybde i, fordi du er nu meget uro, og jeg har kun to rolige punkter. Så har jeg valgt en slags kogle her. Vi har stor diskussion om, hvad det er for en. Nu kan jeg selvfølgelig ikke lige huske, hvad de hedder, men de er egentlig meget sådan almindelige inde ved blomsterhandleren. Men pyt med det. Det er faktisk fuldstændig lige meget, hvad de hedder. De er enormt smukke, og vi skal bruge dem i vores dekoration. Dem laver jeg i en tæt gruppering rundt omkring. Det vil sige, at jeg sætter nogle stykker sammen, placeret tæt op af hinanden. Og så har vi faktisk lavet en enormt super, super smuk bund. Jeg har valgt, at det skal være med lys og lilla hyacinter, og så med en snært af noget hvidt oveni. Hvis man har lavet en bund som det her, så kan du jo pynte den fuldstændig op, som du har lyst til. Og det er kun fantasien, der sætter grænser. Og her fyrer jeg også bare ned i og fyrer i, og sørger for, at jeg egentlig får en flot, jævn fordeling hele vejen rundt. Og så er der altid nogen, som siger, at de kan ikke tåle hyacinter, og de kan ikke tåle det ene, og de kan ikke tåle det andet. Og der kan man så sige, at fordelen ved at have sådan en dekoration som den her midt på bordet, det er, at de tager tidligt hjem, og så er man sikker på, at man ikke har mere brok for dem den aften, og så kan man jo ligesom hygge sig med de andre gæster. Man kan sige, at dagene efter nytår er den jo også smuk at have til at stå på bordet, at den stadigvæk udvikler sig og bliver endnu mere fantastisk og endnu mere smuk og storslået at se på. Og vi er ved at være der, og hvad fik vi brugt nu? En 45 hyacinter. Det er vel meget så normalt, er det ikke? Det er sådan nytårsaften. Og hvad tænker vi? De ligger omkring 20-25 kroner per hyacint. Men hvem fyrer ikke også flere tusind af på skyts og fyrværkeri, så kan man så sige, så kan man spare en raket, og så kan man få en lidt større dekoration. Sådan må det jo være. Nu går der jo helt sport i og kan få brugt alle hele bundet med 50 i, så ved du hvad? Jeg tror simpelthen, det er mit nye nytårsforsæt, det er at få fyret så mange i, at vasen til sidst springer. Stadigvæk en enormt smuk, jævn form, jeg har på min dekoration. En masse uro i hyacinterne, som skaber en flot farvebalance også hele vejen henover, og har jeg stadigvæk de to rolige punkter i min ekvivalentløg. Så har jeg valgt nogle hvide tulipaner. Det er jo også en, sådan en lidt forårsting, og stadigvæk sådan en julebuket, juleting. Jeg vælger at fjerne alle bladene på mine tulipaner, fordi jeg vil gerne have dem til at fremstå som en lille smule andet, end det de egentlig er. Når jeg skal bruge dem på den her måde, så er det vigtigt, at jeg har i natten over sat dem i noget varmt vand, så at de virkelig kan udvikle sig, at blomsterhovedet bliver så stort som muligt. Så gør vi et lille tricks her, hvor vi tager vores tulipan, sætter fingre på, lige så stille, kører på alle kronbladene. Åbner den, og vi bukker sådan lidt nedad, sådan.
Og så lige pludselig, så har vi jo en helt anden blomst, end det var. Hvis man gør det her, så lukker de sig igen til dagen efter. Så de vil aldrig blive ved med at være åbne, men de giver en sjov effekt. Så skal vi have lidt nytårsstemning i. Og der tager jeg en masse forskellige æbler. Jeg har nogle her, som er dyppet i voks, og bagefter rullet i glimmer. Og det får vi sådan fra producenten. Man kan også selv gå i gang, hvis man har lyst til det. Det er helt op til den enkelte. Men jeg synes, det er et kæmpe arbejde for ingenting. Jeg klipper lige nogle tråd ud, eller nogle stykker snor her i, for fanden, nogle pinde ud i nogle halve længder, stikker ind i mit æble, og så kan jeg sætte dem ned i min dekoration også, rundt omkring, hvor jeg nu har lyst til. Så der skal egentlig bare være et par enkelte i, for at understrege alt det andet. Sølv er jo altid super smukt her om nytåret, og skaber også det der glimmer, lidt glamorøse, lidt sådan frostet stadigvæk. Så det er bare med at få brugt godt med sølv. Sidste ting, som jeg vil have i min dekoration, er sådan set bare lige prikken over i'et. Der tager jeg og vandforstøver, sådan der. Og så giver vi den bare en helvedes masse glimmerdrys. Og desto mere, desto bedre. Det kan næsten ikke få nok. Og så får vi fuldstændig nytår og sparkling på. Grunden til, at jeg bruger vand, er, at hvis jeg putter lim på henover, så laver jeg en hinde over min blomster. Det vil sige, så dør de lynende hurtigt. Vandet, det gør egentlig bare, at det festner glimmeret. Når det så tørrer ind, så sidder der egentlig sådan en gang vakuum under glimmeret, så det stadigvæk vil blive siddende. Selvfølgelig drysser det en lille smule, men det er fuldstændig lige meget. Alle bliver lidt pænere med lidt glimmer i øjenbrynene. Det her var mit bud på en smuk nytårsdekoration. Så er der vel egentlig kun to ting tilbage. Det er den ene, det er at sige, at pas nu på hinanden med raketterne derude, og den anden, Gud bevare Danmark. Happy New Year!